Hej alle sammen og velkommen til en fed video. I dag skal vi Det er meget bedre nu. Nå, jeg håber det er i hvert fald det er bedre nu, vil jeg sige. Så i dag skal vi streame noget Team Fortress 2 casual, tænker jeg. Ja, så sagt, det bliver ret fedt og hyggeligt. Det var en TFT casual video der, tænker jeg. Ja. Hvis den her video kan ramme 10 likes, tænker jeg. Så laver jeg en video i næste uge på fredag, hvor jeg spiller noget sammen med mine venner. To venner faktisk. Det er Jens og Nora. Og det siger jeg ved det. Ja. Det kan også hjælpe mig med at subscribe. Og trykke på klokken sådan noget. Så jeg får nok på mig. Så jeg ikke går glip af kommende videoer. Og jeg kan også skrive en kommentar, hvilken idé I har til næste video. Og ellers har vi en video. Lad os spille en tag. Medic! Move out! Jeg har ikke set nogen nu. Det var det bedre. Jeg var lige rundt og lige, ikke? Nej, der er det var sidst. Sorry. Jeg håber, der mikken sidder bedre nu. Nej, det er ikke godt. Han er der. No. Jeg skal have meget mere liv end det der. Nej, der er en god test. Jeg prøver at pege ud for en gang skyld. Spille videre. Jeg håber, jeg fik gøre mig bedre i dag. Men altså, lad os spille.
Kan jeg være nu? Hallo? Ja, okay, så lige vende vejen. Super. Jeg kan ikke få dem tilbage. Kom nu, dø, soldier man. Dø. Sådan der. Hvad bag er den så? Gotcha. Nej, jeg synes det var den der. Fuck. Ja. Jeg tænkte, vi skulle have den der sang også. Opgrader dit internet fra det her til det her. Få 1000 megabit for kun 249 om måneden. Det er max. Det er hurtigt. Det er max speed fra Telenor. There was nothing sane about Chernobyl. I'm pleased to report that the situation in Chernobyl is stable. In terms of radiation, I'm told it's the equivalent of a chest x-ray. No. Sorry guys, the you are dealing with something that has never gonna sang også imens. Sorry guys, about that. Kan I stadig høre mig? Super.
det ikke klart, men det er der. Men altså... Jeg vil sige tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at smide et like. Ja, husk at smide 10 likes. Så laver jeg en ny video på fredag med nogle drenge også. Og så subscribe og tryk på klokken, sådan noget, så I ved, når der er video. Det vil ikke gå glip af. Ny video på YouTube, men på min computer. Jeg laver på min computer for nu af. Og ikke på telefonen så meget mere, men altså... Og så kan jeg også skrive en kommentar, hvad for en idé, eller hvad for en nyt spil, jeg skal bruge et spil, og så tager jeg det måske op i næste video. Eller så ses vi i næste video. Hey, peace out.